noget til dig, Rikke. Altså, jeg er jo ikke på nogen måde homoseksuel, vel? Og derfor vil jeg ikke rigtig gerne på Nygaard. På nogen måde. Men alligevel forsøgte jeg på en gang. Men det var bare for at drikke ham under bordet. Men det var ikke noget, der betød noget, okay? Kan du tilgive mig, Rikke? Bare en lille smule. Ja, jeg synes, det er andre griner af dig. Nej, vi griner med dig. Okay, Rikke. Altså, det er ikke fordi, jeg er forelsket i Nygaard på nogen måde. Jeg synes bare, han skal være med til at drikke. Okay, kan du tilgive mig? På nogen måde. Altså, lad mig sige sådan, hvis du ikke kan, tror jeg sgu, han gør det alligevel. Men jeg giver ham en vodka på min regning, okay? 2 måske. 3 måske. Og så lige en enkelt smuk hvor. Så hver på 4, okay? Jan, der er ikke nogen, der kan svare dig. Det var lidt ting, du sagde i Nygaard, okay? Okay, jeg stopper igen.